Godt. Vi skal bevise nu her, at når fx er lige med lnx, så har vi den afledte, den giver 1 over x. Altså den afledte til lnx, det er 1 over x. Og for at finde ud af det her bevis, så skal vi tager vi et par vigtige sætninger, som vi skal udnytte. Og en af dem, det er, at lnx og e i x, det er hinandens modsætninger. De er hinandens inverse funktioner. Og så har vi en forskrift for vores inverse funktioner, hvor vi ved, at den inverse til f af x er lige med ax plus b, den hedder 1 over a gange x minus b over a. Og der er det især hældningstallet, vi kommer til at fokusere på. Den sidste ting, vi skal være opmærksom på, det er, at e i x differentieret, det giver e i x.